skal også komme nogle spørgsmål, er det okay? Først vil jeg sige, at der var det, der hed Filistina, ikke også? Ja, der er også noget før, der hed Filistin, ikke også? Vidste du godt, at det var grækere, faktisk der for 2000 år siden, som boede der? Ja, det vidste jeg godt. Okay. Altså, Palæstina var under Grækenland, men så, jeg ved ikke lige helt, hvordan det blev ændret, men det blev ændret på en eller anden måde, at flere arabiske, altså. De havde jo en krig med de der Canaan Empire i starten, og hvor de så overtog så efter det. Så, ja. Ej, det hele startede jo det der med 7. oktober, ikke også? Hvor der var den der krig der, ikke også? Og det var jo fordi, at de har jo også regler med islam, der må ikke feste og drikke og alkohol og sådan slags ting. Så det blev sur over, at der var de angreb og overfaldt dem dernede og sådan noget. Så. Men jeg synes heller ikke, at det er rigtigt, det der Benjamin Netanyahu gør. Fordi jeg synes ikke, der er nogen mennesker, der skulle dø. Hverken palæstinenser eller israeler skulle dø, vel? Altså, jeg har en bedre løsning på, hvordan man kunne få fri ned i Mellemøsten, ikke også? Og man kunne få nogle håndværkere ned og bygge op, altså mure og tømmer, og så bygge gas op igen. Og det var bare, at man skulle tage dem der er kriminelle og ikke kunne opføre sig ordentligt, og så putte dem i fængsel. Og så når de der palæstinenser, de så kunne få fred og ro, så kunne der så byen blive bygget op igen med mure og tømmer. Så ved jeg ikke, om du giver mig ret i det, fordi jeg er også imod Benjamin Netanyahu. Jeg synes heller ikke, det er helt rigtigt, jeg gør. Ingen forstår ved det her.